Mange tak skal I have. Det er en fornøjelse at være her. Og og som jeg sagde tidligere, at Knacks er noget, vi har sammen med publikum. Og for os at leve op til det, så har vi lavet det sådan, at hvis I vinker dernede foran, så kan I også se jer selv op på skærmen. Så er I med. Så er I med i bandet. Det har vi altid brystet os af, at vi har et godt publikum. Så bliver det udfordret af alle de unge, der kommer. Så siger de, at de kan skabe en bedre stemning på pladsen, end vi kan. Hold nu kæft, siger de. Det kommer an på, hvordan vi skal måle det. Og alt kan måles og vejes. Og det kan det også i aften. Vi har fået det lavet sådan, at de unge, de kan overhovedet ikke engang få den op i det røde felt. Det kan da godt være, at de har nogle fine vin op i et eller andet område. Vi andre, vi har der boller på, og det hele området. Og det fungerer på den måde, at vi siger nu skal I ikke råbe med det samme, fordi man skal virkelig koncentrere sig om det. Hvis jeg nu står og siger, jeg siger den der, er I der? Og så siger I, kan I høre noget? Men jeg siger bare, er I der? Det er nemmere. Jeg siger, er I der? Og så kan vi se, prøv lige at sige noget, prøv at råbe højt en gang. Så har vi skærme heroppe, der ligesom kan samle summen af det, vi råber op. Og vi skal op i det røde felt. Også i aften. Er I klar? Er I der? Spændende himmel, det er for, at jeg sidder her.